Og velkommen til. I dag skal vi se, hvor hurtigt den her postmaskine kan lave kogende vand. I forhold til at lave en gryde, hvor vi laver 250 ml. Og der kommer sådan lige her på Tarsimo til en ny disk, som man kan prøve at vise, at den laver kogende vand. Den er altså indsat til 250 ml. Og jeg ved, at der er præcis 250 ml i den her kop her. Så jeg prøver lige det her op i, så de har en færre chance mod hinanden. Og så starter vi. 1, 2, nu starter vi den herovre. Prøver vi lige den her, så de klarer sig med det varme vand. Ups. Så lad os se, hvor fint og hurtigst. Tættere på, så vi kan følge processerne. Så kan vi se, at vandet overhovedet skal ikke engang begynde at nærme sig. Det er lige bevarende. Lad os se. Lad os se, hvad tiden siger her først. Så er den klar. Stop. Så lad os se, hvor lang tid jeg går her i ekstra tid, inden den er færdig. Du. Tiden går, og tiden går. Så må det ryge, ligesom den anden gjorde, så den lige til at starte med. Den er selvfølgelig skruet op på fuld blus. Så er det næsten ved at være der. Næsten gået 1,5 minut ekstra. Så er den ved at være der. Sådan. Så kan man se tidsforskellen. Der er det maskine. Tarsimoen til venstre. Den er helt klart dysten her. Så. Hej hej.